Så for satan. Ja, så skal vi fandme med toget. Det bliver så spændende, ikke Lars? Jeg synes, det er længe siden, vi har været ude og køre i tog. Jeg synes, jeg bliver lidt søsyg. Det er sgu da ikke noget at gøre. Men far, jeg kan ikke lide tog. Nej, hold nu bare kæft. For helvede, Lars. Det er fede dyr. Du har ødelagt alt for mig. Alt. Hej og velgård, eller jeg kan sige, jeg hedder Sigrid, eller hvad jeg nu hedder, hvor jeg bare lige kan sidde på min lille time og ødelægge det hele for mig. Hvad fanden er det for noget, det der? Han er sindssyg i hovedet, ham der. Lad os så se, om vi kan få det her lort op at køre. Hvor fanden kan jeg ikke komme? Øj. Jeg hader mit liv. Jeg hader det her lort. Jeg kan ikke mere. Mit navn er handicappet Flemming. Og jeg skal ud og skide. Eller hvad jeg nu skal. Og det bliver fandme. Jeg skal bare ud og køre i den her kørestol. Og det var så dejligt. Som jeg ellers kan sige det. Og jeg har lige glemt det. Jeg har skidt i mine bukser. Nå, skid med det. Jeg skal bare hjem. Og så hygge mig indtil den her nu. Altså over for sådan. Men nej, nu går det hurtigt. Nej. Jeg vidste, det ville gå af. Det gik galt for mig igen. Nej. Ring efter en læge.